We are back Adi, tag den her tempel. Okay. Hurtigt. Vi Tempel. spiller med Nikolaj. Hvad fanden? Lucky Block Har du sådan? Temple. Der var den. Okay, tag team 6. Ej, det lå forkert. Ja! Tag team 6. Andre folk. Eller personer. Oh my god, jeg havde mit liv. Hey, Hvad? skriv i chatten, hvis I også synes, det lyder lidt forkert. Team 6. Okay. Team Og lad være med at sige, at jeg er dårlig. Det er første gang, jeg prøvede det her. Nu er det anden gang. Vi prøver Adi, det vi før, ved godt, du er dårlig. spiller ikke Super Mario Minecraft. Det må du lære. Ej, men det gør jeg. Hvor du nævner. Nå, der du nævner. Hej! Du er synlig for mig. Wey! Au, lava! Derfor man ikke skal stå på den blok, man er på. Gør sgu det heller ikke. Lad os bare vente, så bliver jeg ramt af lava. Villager! Emeralds. Så har du en dårlig reaktion. Iron block! Jeg har fundet en helt på villagers. 2 iron blocks. Nævner, har du en pickaxe? Japs. Sten pickaxe? Jeg har iron. Godt, gå ind for. Kom ind Du er for ikke vores min grimme... bror. Gå ind for det grimme hus, og tag det der fucking metal, vi har. Der er tre iron blocks. Altså, jeg bruger ikke døren, når jeg er på besøg. Jeg er sgu ligeglad. Bare gå ind og for fucking hente de 3 iron blocks. Der var faktisk... Ja, okay. Jeg skulle lige til at ødelægge det. Tak. Godt, så lav noget udstyr ud af det. Så gør jeg ned i minen og se, hvis der er noget. Vil du også have noget, eller skal jeg bare bruge det til mig selv? Lav lige hurtigt noget udstyr til dig, så laver jeg... Skal vi nok få lavet noget til mig senere. Okay. Eller skal jeg ikke bare lave 2 par bukser eller sådan noget? Og en chestplate eller sådan noget? Ja, egentlig ikke, det må du høre noget. Vi kan... Nej, jeg har den anden, vi er nede under og i gang med at rydde det hele. Er iron, eller? Nej, for Lucky Blocks. Ja. Vi har bare ikke fået... Jeg har i hvert fald ikke fået noget godt. Jeg har bare fået rent dødt. Brød! Ja, nu er vi rige. Når man har brød, har man altid... alting. Ja. Man er jo dødelig med brød. Det er derfor, vi har det. Okay, jeg har fuld armor. Fuld armor. Amore? Har du noget amor til mig? Nix. Nej, jeg er så tilbage. Wow, det skal vi virkelig bruge til noget, også. Det er der, jeg går ned mig det noget. Der lå nogle flere ting, men... Ja, jeg finder. Hey, der er iron heroppe. Så er sejt hernede. Jamen, der er en stor klump heroppe. En iron block? Jeg sagde stor klump iron. Ikke blok. Jeg har masser af potions, hvis det er det. Lad mig bruge dem lige nu. Not wasted. Jeg bruger dem på mig selv. Det lyder frækt, men ja. Eller nej. Gjorde det ikke. Der ligger også en blok her. I'm for lækker to love. Er det det? Nævner, har du sagt det for meget? Sådan du siger det sådan, du bruger det på dig selv. Altid. I'm too high. I'm too late. Jeg er for lækker to love. AD, har du ikke nogen noget mad? 3 stykker brød, mere har jeg ikke. Og så har jeg 32 stykker emeraldblokke. Emeraldblokke? Nej, 32 emerald. Er du fuld? Måske. Er det bare kommet her ned til mig? Jeg er gammel spændende metal. Sådan noget vindue. Jeg har weed. Kan lave mere. Sagde du lige weed? Weed. Smoke weed og weed. Ej, det må jeg faktisk komme til en sang selv. Gå ned og hug det der hvede, der er dernede. Hvem fanden er det, der er ved at dræbe sig selv? Ikke mig. Jeg er på vej hen til midten. I'm too cool for school. Hvordan er du blevet ramt af lava? Jeg er ikke blevet ramt af lava. Nej, det var ham, vores ven. Han blev ramt af lava på en eller anden mystisk måde. Det han er ikke med i Skype-samtalen. Ja, det er godt. Hvordan kan han så være vores ven? Den er på vores ven, så er fucking med vores ven. Hvad, jeg laver en... Fuck, jeg har ikke engang hugget noget træ. Jeg er i midten, og folk lige er bange for mig. Jeg fik lige en masse gode ting.
Derfor jeg sagde, at du skulle hurtigt med det, så skynder du nok godt. Jeg døde! Fuck! Hvordan døde du allerede? Nej, jeg har fuld armor! Ja, fuck. Du var bare i live. Hvor lang tid? Du siger, du er så god til at spille, ikke også? Og så dør du allerede? Men jeg blev skudt af. Jeg kunne ikke gøre noget, jeg blev skudt af. Noob! Bare på grund af, at jeg tager kampen imod, at jeg ikke kunne løbe. Kan du ikke finde ud af at undvige en pil? Det er lidt svært, om man ikke kan løbe. Hvor fanden kan du ikke løbe? Jeg havde ikke noget mad. Jeg var i gang med at lave noget mad. Det kunne du godt have sagt. Hvad tror du, at jeg sagde smoke every day for? Ingen idé. Fordi du underliger dig. Ja. Guys, please help me right here. Rød holder på min base. Ah! Nej! Døde lille Alexander. Ja, han gjorde. Jeg kom efter den her. Guys, up! Ja, nej. Okay, shit. That's page of shit. Jeg skal nok skrive linket til den her server, hvis nogen af jer vil prøve at spille det her. Skal tage det altså også lidt tid, selvfølgelig. Nej, hvor fanden skal vi hen? Hvad fanden bane skal vi nu spille? Kom. Hvad for en? Jeg skulle lige glad. Den her. Den er hell. Map hell? Jeg trykker på den. Map helvede? Jeps, okay, er det tryk på team 2? Hallo, I'm with you. GG. Min. Hold op, okay. Hallo. Hvad er det med det? Nej, jeg kom her langt. Hvordan kan jeg gøre den forbandede jump? Jeg havde det jump. Just kill me. Med klæde. Klar ikke for en jump. Jeg skal bare... Jumping! Jeg ved ikke. Nå, nu kan jeg forstå, hvad fanden hedder hell. Der er alt for meget lava til mig. Ja. Det er altså dig, der dør lava, vi ved ikke hvordan. Vi er 4, yay! Ej, så går det sgu da ikke. Shit, der er mange. Han døde. Jeg har den her, yay! Er det han døde? Lava. Vi skal lave lock channels med Ja, jeg fik et diamant, tror jeg. Jeg fik en skid. Nej, ups. Det glemte jeg lige. Hvad er det? Hvordan kunne han ikke dø? Nå, jo. Jeg faldt ned i intetheden, inden tiden rigtig var startet, så dør man ikke. 100? Ja, fordi mig og ham der i sidste runde, vi spillede med, vi mistede altså ikke et liv i starten af det der lava. Ja, det skal jeg nok tage. Og husk ikke åbne kister. Jeg har fået ender pearls. Eddie, jeg har de her så. Dræb den! Tak. Ja, vi fik den. Venlig, Eddie, du får det her. Jeg skulle lige lade være før. Og så får du også den her til at beskytte dig. Og en ender pearl. Skal vi ender pearl også ind i midten? Giv mig 2 sekunder. Jo, lad os gøre det hurtigt. Nu skal jeg ramme ordentligt. Er du klar? Bare sigt op ved huset. Er du klar? 3, 2, 1, nu! Attack! Jeg håber, jeg ramte ordentligt. Det så lige på kanten! Døde du? Nej, jeg så lige. Regeneration. Lava. Enderpearls. Lad mig no! Nej, jeg får sådan nu! GG, boys. GG. Fuck. YOLO. Der er en, der hedder YOLO. What? YOLO? Hallo, YOLO. Laves med J. YOLO. Det er også Bare vildt leave godt game. Skal vi spille til? Vi spiller med lige sådan. Men var det nok for i dag, nævner jeg? Ja, jeg lader tro. Så vi ses. Dreng op her. Legend gentleman. Ja, det gider skal jeg men ikke sige på engelsk, så jeg kan virkelig ikke finde ud af det.
See ya! Jeg håber, Sørmi kan lide det her. Ligner en idiot til det. Nå, ses!